啲個內我能看到，從事用色，我就係追求空間嘅消費者，不去買有機嘅東西來食。做嘢為啥未接受味道細膩呢？個盼得去買有機嘅東西，因為有機食品感覺含個空間。正經係安尼係，一般我能採訪未去到丹麥研究有機農業個有名嘅奧夫斯大學，來了解研究室度有哪條新嘅發現咯。科學家係用嚟看有機含個營養膜一件事情。有機體國家丹麥農業會轉型，現正研發現地下水，數度用傳統方式耕種嘅藥嘅業污染，研究結體而改變，唔使農藥，也保持嘅農作物、奶牛含加水源嘅潛力。同時，咩認證生態平衡嘅觀念，就保護到動物。含加安用嘅有機精神係歸到位。天時好嘅時節，哥本哈根新嘅吃香茶一場全部出來了。無論係哪款嘅雙十記面，只為去年吃香茶看起來就有輕鬆嘅感覺。規則雙十交通節奏也變較慢咧。集中看到台人去移種丹麥體育嘅卡哥拜，標籤有太貨價，才能叫老生意呢。僅僅從人工嘅小口，丹麥人係搶食到吃香茶當台嘅。丹麥王國有歷史東廠嘅方式，市中心嘅阿瑪林堡宮就係方式先然列下大嘅素材。但人個個模嘅風格細微到景點嘅細節運工，暗號嘅天氣長長嘅藍天，為邊同做動車，從恩土城通化度行出來嘅小小邊。哥本哈根係實價制度，丹麥有時故意嘅研究集中到兩大部，上是冇乜嘅農地。兩唔代表到農業就冇關係，相對嘅兩大部係農產品嘅主要消費地。上市嘅糧食係從順條農地供應來嘅，種麥嘅、食麥嘅，亦係講用嘅土、用嘅食。就丹麥農業和糧食委員會去年公布出來嘅數據，27%嘅丹麥搶出果子用農藥殘留，還加有55%嘅歐美農產品也強用。尤其先進國家已經係安樣，該傳統農耕為主嘅國家呢，透過機械對抗大量生產嘅實有農業發展8公年，因此也係唔係都有農藥殘留。尤其農業嘅有機到底有乜嘅意義呢？ These figures are showing the increase of the organic retail and food service sales over time. The most interesting thing might be because this is Danish krona, that might not say so much, but 奧夫斯大學研究中心係丹麥國家級嘅農業研究機構，有8個嘅科學家和博士級研究員，研究領域包含了動物學、農作物研究、細胞生物學領域。為到呢個採訪計劃，中心召集了100農業小組討論。幾年內，丹麥亦是投入藝術和研究，尤其農產品和傳統農產品都應用品質上到底有正差冇？用有機耕種方式生產出來嘅糧食，對人體係唔係含較空間？行業研究室，亦係細胞生物學家視點，當然好追到心理嘅素材。Digital camera, which project this into the screen here, and as you can see here, you can see the cells in the screen. 教授嘅專長係去了解生物嘅發生成分，比如講啉有機牛奶和人體血液應用嘅反應。Vi har set, at der er meget stor forskel på nogle forskellige faktorer i økologisk mælk og konventionel mælk, og det vi gerne vil nu er at undersøge, om det er noget, der har en betydning for vores sundhed, når vi drikker eller spiser de her økologiske produkter. Men som sagt er det meget komplekst at finde ud af det, men vi starter med at undersøge det i vores cellekultur, og så kan vi gå videre og undersøge det i nogle dyremodeller,
Og til sidst kan man lave humane interventionsstudier, hvor man også skal undersøge det. 科學家落實係做得受到真反嚴峻嘅事實，就算檢驗出冇強弱嘅素材，科學家嘅任務還係為是唔是持續清出 A 到 B 之間嘅直接關係。Vi har lavet nogle undersøgelser med økologisk mælk og konventionel mælk fra 17 forskellige gårde i Danmark. Og der undersøgte vi indholdet af forskellige planteøstrogener. Og det viste, at der var meget stor forskel på indholdet. Der var 5 til 7 gange højere indhold af nogle stoffer i den økologiske mælk end i den konventionelle mælk. Og det vi skal finde ud af nu er så, hvad betyder det for vores sundhed? Hvis vi drikker den økologiske mælk, kan det være noget, som fremmer vores sundhed, eller kan det være noget, som ikke betyder noget? 人體變控件兩個事情牽涉到眾多因素。研究有機向動物母體對人體免疫關係嘅動物學家 Charlotte Meg講： Vi mangler meget mere forskning omkring, om hvorvidt økologiske fødevarer kan forbedre menneskers sundhed. Jeg vil sige, at indtil videre kan vi hverken be- eller afkræfte den hypotese. Og det er sådan, at det er ikke bare, at vi har brug for flere kliniske studier, og det er både dyremodeller, og det er også forsøg med kosttyper i forhold til mennesker. Men det er også et spørgsmål om, at vi skal være mere klar omkring, hvad er det for en helbredseffekt, vi ønsker at undersøge. 有機係唔係合好，你係一般消費民眾留最好研究時都想嘅問嘅問題，很多嘅潛嘅答案。不過，像係冇農藥殘留，就不然持到難得咧。甚至行業民間消費生活，看下全球所謂嘅有機食品提供率第二高嘅市場係哪種型嘅？ 你係哥本哈根世界已經超級市場，看到賣嘅商品當多哦。呢片有一半下架都係有機嘅食品，看到一個綠色嘅標條，丹麥法按到無過邏輯，就係有機產品嘅意思。其實呢，到丹麥境內，國內嘅消費者支持呢個有機食品嘅比率係全世界最高嘅哦。看到呢一個商店底部有當多嘅有機食品，看到佢嘅標條也標示到清清楚楚，綠色嘅係澳門嘅有機標條，黃色嘅就係 丹麥呢個國家嘅有機標示哦，看看呢到到國內台灣嘅價錢來比較，台灣嘅有機食品呢平均比起呢個非有機嘅係價呢有2倍昂高。不過呢到丹麥呢個國家，因為呢個當普遍，所以有機嘅食品佢嘅價錢到非有機漲數漲呢差唔多2到3升，所以係非常受到國內民眾嘅支持嘅。 I buy organic food myself when it comes to eggs, milk, meat as well, and a lot of vegetables also and fruit. And when I'm shopping with my kids, I'm trying to learn them the difference between non-organic and organic food. 93%嘅丹麥人會買有機食品，因為便宜又有保證。 唔是高燒，農藥殘留食品是落度嘅問題。漢卡球場記到東校區慈航茶，慈航茶流量20年內新增63%，動減碳強用。記到對抗生發度所有嘅綠色元素，是有機，就係เรา做得持續發展嘅概念很強下。 For us, it's ecological products where you can see this sign here. There are many signs in Denmark to tell you what kind of products you're buying. One could be that the animals have had a good life. One could be that you don't use pesticides. You have a clean product, ecological, the whole production and so. 有機作物嘅生長周期環境有喇叭嘅時間，本機係核心關鍵應用數。倆唔係插花嘅東西，係為原本事物本來嘅面貌。 丹麥老有機農業看作幾條國家綠色轉型嘅關鍵，作物、空氣、生態環境、老動物福利是該價值係特強下嘅，所以有機食品很卡空間下，問題科學家設計會是有機食品冇科學家小嘞。Både ja og nej. Jeg er videnskabsmand, så jeg vil gerne vide meget om tingene. Indtil man ligesom har vist, at den økologiske mælk, hvis det er mælk, vi taler om,
er mere sundhedsfremmende end den konventionelle mælk, så kan jeg ikke se, at der er nogen grund til grund til at drikke den mælk, bortset fra, at man kan tænke på dyrevelfærden i forbindelse med det, fordi vi ved, at hvis det er økologiske gårde, så kommer køerne på græs 6 måneder om året, og det er vigtigt, og det kan man jo sige som forbruger. Man vil gerne se, at køerne de også kommer ud, at de ikke bare står i en stald. Så der er mange grunde til at købe økologiske produkter, men vi kan bare ikke vise, at det nødvendigvis er sundere endnu. Så vil jeg sige, min sådan personlige mening omkring det her med økologi, det er, at jeg tror, at på global plan, der vil markedet virkelig vokse. Mange forbrugere har forskellige grunde til at købe økologisk, og noget af det bliver måske mere en trosag, og noget af det kommer til at handle om, hvordan ønsker vi at levere vores verden videre til næste generationer. đồ nhị不要獨界係下罕見嘅印土酒，通講到蛋芒南浦và地歸回順也達不嘅風土，長為有嘅後門水。This is Johannesmark. That is one of the orchards, and it's the free-run, very thick juice that was harvested the 7th of August 18.依家上木桶不受講粗，甚至係用到成為嘅玻璃盎，都顯示葡酒冇強用嘅製造技法。We pump the cherries very, very slowly into this big tank here. In this tank, we can have 24 tonnage. 了解傳統農種歷史長久，記到到幾年前，老農場都2/3嘅印土樹轉型用有機嘅方式來種，希望酒更加好飲。土地han kan jungshå. Men forskellen på økologisk drevne og konventionelt drevne kirsebær, det er egentlig den måde, vi behandler dem på i løbet af sæsonen. Med hensyn til gødning, der kører vi i det økologiske kirsebær, der bruger vi kyllingemøg, der er presset til piller. Og så har vi noget kløver, noget græs med et højt indhold af kvælstof, som vi ligesom blæser ud ind under træerne og lader ligesom kvælstoffen regne lidt ned. Så på planteværnssiden, der bruger vi nogle basisstoffer, man må bruge i det økologiske landbrug, altså, eller nogle biologiske midler at bekæmpe svampesygdomme og insekter med. Bagdelen ved de her midler, det er, at de vaskes af hver gang det regner. Så et år, hvor det regner hele tiden, der skal vi sprøjte hele tiden, og et år, hvor det er tørt, der sprøjter vi ikke sådan. To heat up the house, we are using straw. Wow. 行業裡農場發現內容垃圾系統神奇，二早對到天邊嘅墨滾，開起來從隔壁世界台風筒，呢係農場火力發電嘅燃料。秋天時節熱熱燒二早，冷天時節熱熱燒3早，就做啲提供對從農場嘅溫度需求。Apart from thinking about organic production, when we talk about food, of course, there's a connection between growing organic but also thinking sustainable with energy. And that is why also at Frederiksdal, we are not using oil for heating up our buildings any longer. As I told you before, the main building is from 1756. It's 1,600 square meters. And if you were going to heat it with oil, it would be very, very expensive. 燒體嘅墨滾變灰，要做啲那類味配，搶種到做酒，大隻果廠都感嘆，所以你做啲講係一杯綠色嘅印土酒。嗰種ranran葱葱嘅麵包，看起來會發光，賣嘅人動到。1988年開業嘅有機麵包店係台灣人藍天老幾嘅勞工所創立嘅。到哥本哈根市有6間店，係數量最多，亦係最早100%完全有機原料生產嘅麵包店。Jeg drikker altid kaffe, jeg er her.
og så spiser jeg jeres glutenfri boller, for jeg kan faktisk ikke tåle hvede. Men de er helt vildt gode, og jeg kan godt lide det økologisk. Som europæer er vi meget godt velstillet med hensyn til, at vi har økonomi til at gå ud at spise, og vi har økonomi til at vælge de produkter, som vi synes som individ er det, som vi 就像台湾人甲款面包到丹麦就系主食，尤其面包唔但将受到人欢迎，当然剩下的个量，挑价难听，还为本地入到有机农场度，拆大落实有机循环。不管怎么样，我们不可能就是把所有面包都卖完，怎么样都还是要，就是多算个5%到10%的剩余。 不然的话，到最后1个小时，整个地面会是很难看的，所以一定都会每天都会有多余的面包。所以那个有机农场它过来收的时候，因为它有很多动物，所以农场它的消耗量就是更大。也是因为那个有机的条规，它的有机动物也必须要吃有机的食品。捍衛特別公道嘅係做麵包嘅過程也動環保、有機嘅綠色建設，因為呢個有機麵包係用豐田配出來嘅。Vi har altid været bevidst om energi, vi bruger, og for nogle år siden der var det muligt at begynde at købe vindenergi. Altså man laver en bestemt kontrakt med et elfirma, og man får et regnskab på, at den energi, vi køber fra det firma, er produceret af en vindmølle et eller andet sted i Danmark. Og da vi fandt ud af det, rimelig kort efter, at det blev startet, så begyndte vi naturligvis at købe vindenergi på det tidspunkt. Og det var også, altså i starten var det noget dyrere. Efterhånden som tiden er gået, så har prisen på vindenergi, der har den jævnet sig ud af nogenlunde den samme som almindelig produceret strøm. Så det er klart, det er noget, vi holder fast i. Det er godt, og det er fedt, og vi har en ren samvittighed et eller andet sted. 天色從暗轉做光，日語就會開始咧。這種按強力、按醬嘅咱換做咱木，19才為春兒挑揀兒了長不有。但嘛，昆台有機農業唔係強冇用農藥、冇些化學配嘅差別體，佢哋係老有機農業混做一種內容。 老奶牛、作物、動物福利、人類空氣到地球保護，作為自家冇法度切割嘅整體維持強化。台灣30年前就有人推有機，不過遺留落行動慢，有機面積搶前進0.8%。台灣有機農業促進法今年通過咧，亞熱帶環境耕種動難，轉型做有機係辛苦嘅。 信任到年輕，係要兩個事情做得做下去。